I den her video, der vil jeg godt give mit bud på, hvordan jeg mener, at Brian og Jesper fra Dekofarver, de kunne udfordre en etableret branche, og dermed også ende med at få så stor succes, som de fik i løvens Hule. Og der er selvfølgelig rigtig mange ting, som der gør sig gældende, og meget af det, det har jeg selvfølgelig ikke indsigt i, så jeg kan kun tage det, som jeg ligesom ser udefra, når vi taler omkring den her digitale købsrejse. Og så vil jeg samtidig også give mit bud på, hvordan du kan gøre nøjagtigt det samme inde i din branche. Hvis man ser på, hvad fundamentet var for at drive en virksomhed for 50 år siden, jamen så handlede det jo om hjælp, faglighed og tillid. Her der har vi de friske malere, som holder til nede omkring Køge, hvor jeg bor. Hvis man skulle bruge maling, så kunne man altid køre ud til dem. Så var der et stærkt fagligt personal, de vidste, hvad de talte om, så man kunne få den hjælp, man havde brug for. Og det gjorde jo også, at de udviste faglighed, og det skabte noget tillid. Så på den måde, så opbyggede de bare en rigtig god og solid forretning, som jo altid har været fundamentet for at drive en god forretning. I dag, der er det bare sådan, at 95 procent af dine potentielle kunder, de starter på digitale medier, når de på en eller anden måde er blevet stimuleret til at købe dit produkt eller din ydelse. Og det er lige meget om de ender med at købe din butik, om de køber det online eller de ringer efter en sælger, så starter vi på digitale medier. Så hvad er så fundamentet for at drive en succesfuld virksomhed i dag? Det er nøjagtigt det samme. Vi har stadig brug for hjælp. Vi har brug for at der bliver udvist faglighed. Vi køber stadig ind på tillid. Så på den måde er fundamentet nøjagtigt det samme som det altid har været. Og det betyder også at hvis man skal have en succesfuld digital strategi jamen så handler det om at gøre det, som du altid har gjort, men at du udnytter teknologien til at gøre det nemmere at være og blive kunden hos dig. Et godt eksempel på det, det er jo den klassiske med Netflix og Blockbuster. Netflix, de laver nøjagtigt no det samme som Blockbuster. De udnytter bare teknologien til at gøre det nemmere, til at gøre det federe, til at gøre det mere tilgængeligt, og for den sags skyld, så gør de det også langt billigere. Til daglig hjælper jeg virksomheder med at få styr på den digitale købsrejse, som jo overordnet set handler omkring førkøb, underkøb og efterkøb. Og her der er det jo sindssygt vigtigt, at man står stærkt i alle de her faser, fordi at hvis du bare misser ud et sted på den her rejse, hvis du bare skaber den mindste friktion, jamen så er brugerne tilbage på Google eller Facebook, eller hvor de nu kom fra. Jeg ser alt for mange virksomheder, som der arbejder i digitale siloer, og det betyder, at man ikke har bundet hele den her rejse sammen, som kunderne de begiver sig ud på, og det har bare en konsekvens for din bundlinje. I den her video, der vil jeg vise den rejse, som jeg begav mig ud på, da jeg skulle købe maling, så du får lidt en fornemmelse af, jamen hvad er det, man går igennem, og hvad er det for nogle friktioner, som man kan støde på, og så også her, hvad er det blandt andet, Dekofarver, de går godt på den her rejse. Og det, som jeg mener, er det allervigtigste, når vi snakker omkring den digitale købsrejse, og når vi bare taler om digitale medier helt generelt, jamen det er, at man har styr på sit website. Rigtig mange, de siger, jamen Peter, er vores website egentlig stadigvæk så vigtigt? Jamen for langt de fleste af de her 95%, som der starter på digitale medier, jamen der vil dit website være sidste station, inden de ender med at købe eller kontakte dig. Så det er afgørende vigtigt, og det er sindssygt vigtigt, at man har styr på sin struktur, og man har styr på sit indhold. Jeg kommer primært til at fokusere på indholdet i den her video. Og jeg kommer tilbage til de friske malere, dem ser vi lige på sidst i den her video. Så nu ved vi altså, at 95% af dine potentielle kunder, de starter på digitale medier, og det er lige meget, hvordan de ender med at købe. Og nu vil jeg godt prøve at tage udgangspunkt i en rejse, som jeg selv begav mig ud på. Og det var faktisk før løvens Hule, Så det er egentlig bare sådan meget sjovt i forhold til, til, de her dekofarver. Men anyway, jeg er skulle i gang med at male mit badeværelse, og jeg vil godt male det i en farve. Og det her er faktisk sådan, som det endte med at komme til at se ud, fordi at fliserne de var hvide før. Så lad os prøve at kigge lidt på, hvad var det for en rejse, som jeg begav mig ud på. Jeg gør som langt de fleste af dem, som der på en eller anden måde er aktivt stimuleret. Jamen jeg starter enten på Google eller jeg starter på YouTube. Det er de to suveræne største søgemaskiner, og den er ikke meget længere end at sige, jamen hvis du ikke dukker op nogle af de her steder, når der sidder nogle af dine kunder, der bliver stimuleret til at købe dit produkt eller din ydelse, jamen så bliver du bare ikke en del af den her rejse. Så udgangspunktet, det er selvfølgelig, at man dukker op her. Og selvom jeg nu starter på Google, så ændrer det jo ikke ved, at jeg har nøjagtigt det samme behov for hjælp, som hvis jeg førhen kørte ind hos de friske malere. Så jeg går ind og skriver, hvilken maling til fliser. Og her der kan man se, at der dukker dyr op, så det er jo super. Jeg klikker mig ind her, og så har de en artikel, hvor de egentlig har noget super godt indhold i forhold til, hvordan man maler sine fliser. De har en super god video, så tjek ved det. Så går jeg ned. Nu vil jeg godt prøve at se på, hvad der er forskellige farver. Jeg klikker på find din farve. Jeg kan vælge at sige, at jeg vil godt have sort. Og så kommer jeg over på den her side, som egentlig også fungerer godt. Så kan jeg klikke på de forskellige, og så skifte farverne her på væggen. Så indtil videre, så er alt bare super godt. Men nu vil jeg jo godt købe den her maling. Så der kommer, der er ikke nogen call to action. Jeg kan ikke, jeg kan ikke gøre noget her. Men mindre jeg lige kan gå ned og se her, okay, der står med småt, find forhandler. Det vil jeg nok have smidt op, og så gjort det lidt stort i en kort Men problemet er bare, at lige nu, der sidder vi i corona så jeg kan jo ikke køre ned og forhandle og købe det. Men det er min eneste valgmulighed, som jeg har i kort så jeg prøver lige at klikke på den. Og så kan jeg så se her, okay, de har en webshop. Nå, perfekt, så klikker jeg på den. Så kommer jeg så over øh, webshop, Jamen, så skal jeg klikke mig over på en af deres øh, samarbejdspartnere for at købe det her produkt. Okay, altså jeg ved godt, der kan være noget omkring det her med, at jeg skal dyre selv sælge deres egne farver online og alle de her ting. Den, øh, lige nok, det, det er tiden nok løbe fra, og så det skal de nok gøre. Men lad os nu sige, at, at jeg holder fast, så jeg vælger at sige, at jeg vil godt købe det hos Silvan. Så jeg klikker mig over her på Silvan. Nu skal jeg så til at starte helt forfra. Så det kræver jo, at hvis jeg skal have den her farve, at jeg så går tilbage og husker, hvad var farven, og jeg er stadigvæk også lidt i tvivl omkring helt den maling, jeg skal bruge. Men nu lander jeg så over på silvan og tænker, okay, så starter jeg lidt forfra. Så jeg kan så gå ind og klikke på maling, så kommer der alle deres malerprodukter. 1.384 produkter. Jeg aner stadig ikke, hvilken maling er det, jeg skal bruge, når jeg skal male mine fliser. Den del er jeg stadig i tvivl om. Og der er ingen steder, hvor er Silvan, de hjælper mig. Så jeg vælger så at gå op her, så skriver jeg i søgefeltet, hvilke maling til fliser. Og der kommer ikke sådan rigtig noget op her, øh, andet en maling. Jamen, så kan jeg godt regne ud, så kommer jeg tilbage til det, hvor jeg var før. Men så står der tilbehør til fliser og klinker. Okay, jeg prøver at klikke på det. Så kommer jeg over, der er så alle mulige andre ting end maling. Så jeg går op igen og prøver, hvilken maling til fliser. Og så prøver jeg at sige, tilbehør til maling, kan det være det? Og det er det selvfølgelig heller ikke. Så nu måtte jeg lige tilbage på dyr for at finde ud af, hvad var det nu for en maling, som jeg skulle bruge. Og så kom jeg frem til, at det var den her dyr 50 ekstra dækkende metal maling Det var et virkelig langt ord. Så altså der kan man sige, at hvis jeg nu var kommet ind på Silvan, og jeg ikke var gået via op, og jeg skulle finde ud af, hvilken maling jeg skulle bruge til det, jamen så, øh, så skulle jeg bare klare mig selv. Der var ikke nogen hjælp at hente, så der var nok ikke stor sandsynlighed for, at jeg havde købt det hos Silvan. Men øh, nu valgte jeg bare lige at holde fast i det her. Så jeg kommer så ind på dyr, nu har jeg fundet den her maling. Nu skal jeg så have en farve. Øh, jeg vil godt have den farve, det kan jeg så huske over for at få dyrop i den kode, som jeg har valgt. Men her, jeg kan kun vælge imellem hvid og sort. Der er ikke nogen andre steder. Jeg, jeg kan ikke finde nogen steder, hvor jeg kan få tone den her maling. Så igen, jeg går op og søger øh, farvetoning, og der kommer så her. Klikker på den. Få din maling farve i tusindvis af farver. Så der står en masse ting her. Jeg kan scrolle ned, hvordan det fungerer det. Men det eneste, de skriver her, det er, hvordan jeg kan køre ned i butikken og så få tone min maling. Men udfordringen er, at Silvan de har jo lukket på grund af det her corona-lockdown. Og nu vil jeg godt, nu tager jeg den her lidt langt ud, men nu vil jeg prøve at holde fast i den her rejse. Og jeg, jeg vil egentlig godt i gang med at male i dag, så jeg valgte at sige, okay, men nu kører jeg ned til corona. Nej, <laughs> for meget corona på hjernen. Men jeg ville altså allerhelst købe den her maling. Altså jeg ville godt male i dag, så jeg valgte at sige, at nu kører jeg ned til Silvan, selvom der var coronalukke. Og så tog jeg min øh, maske på, og så gik jeg ind, og så spurgte jeg, øh, kan, kan man egentlig ikke få tone nogle af de ting, som I har altså på, på nettet? Kan jeg er der ikke et sted, hvor jeg kan vælge en farve, så jeg kan få det tone, og så bagefter komme ned og hente og ekspedienten, der stod der, han vidste faktisk ikke, så han må bruge en, del tid på det, og må få fat i nogle kollegaer, og han gik ind og kiggede på deres website, og han kunne ikke selv finde noget. Men da der så kom en kollega, så sagde han sådan, du skal bare gå ind på forsiden. Så her på forsiden, der står der så, få tone din maling, og så få lavet nøgler. Okay, men hvis jeg nu har googlet et eller andet, og jeg er landet direkte ind på Silvan, eller jeg bare kommer ind her og klikker på maling, så tænker jeg jo ikke på at læse alle de andre ting så jeg kan umuligt finde ud af, at jeg skal gå tilbage til forsiden for at, at få tonet min maling. Så det er klart, at den information den skal selvfølgelig være over og under hver enkelt produkt, men det er den altså ikke. Hvis jeg så klikker her på få tonet din maling, så står der så her, at jeg kan godt få tonet min maling, også selvom det er coronatider, men de har kun få farver. Så nu kan jeg klikke her og se de udvalgte farver. Så hvis jeg ikke vælger en af de her farver, Jamen, så kan jeg desværre ikke få tone min maling, og så komme ned og hente den i butikken, så er jeg nødt til at vente til Silvan, de åbner. Og det her, det er jo ikke kun noget, fordi det er corona. Det her, det er jo noget, Silvan, de har hver eneste dag. Og det betyder jo så, eller det tænker jeg i hvert fald, det, er. det betyder jo så, at jeg faktisk ikke kan købe tonet maling. Og det er klart, jamen, som jeg ser det, at jeg kan købe tonet maling på nettet, jamen, så misser man jo ud på de her 95%, som der sidder derhjemme. Så jeg har nu været igennem en virkelig lang vej, som jeg jo nok ikke ville have taget, hvis jeg ikke var fordi, jeg skulle teste hele den her rejse, og det har stort set været for ingenting. Så derfor som så jeg tilbage til Google igen, og jeg er stadig på min søgning, hvilken maling til fliser. Og jeg scroller bare lidt ned, så kommer farve her, så klikker mig over på dem. Her der har de ligesom vi så på før hvordan maler man fliser, så de har en rigtig god guide, der fortæller lidt omkring, hvordan jeg går i gang med at male mine fliser, og det er jo også noget af det, der gør, at de, de har en mulighed for at dukke op på, hvad hedder det, på Google. Og når jeg så kommer herned i bunden, jamen så kan jeg så se, jamen hvad er det for nogle ting, som hvad er hvert noget maling, jeg skal bruge, i forhold til at skulle male de her fliser, og så kan jeg klikke mig ind på det. Og her, der kan man så se, vælg din farve, så kan jeg gå ind i farvevælger, og nu kommer jeg ind på noget af det, som vi så før, og så kan jeg klikke og se de forskellige farver, og tænke, jamen jeg vil godt vælge den farve, og jeg kan jo vælge mellem alle farver, og så kommer de op her, på samme måde som i butikken, der vil de jo spørge mig, jamen har du husket de forskellige ting, altså har du spærregrunder, har du en pensel, øh, har du øh, specielt vask til, og, og til at rense fliserne af på, så igen man prøver ligesom at digitalisere ekspedienten, indtil videre, så er ekspedienten, den digitale ekspedient, har hjulpet mig til at finde den rigtige mailing, til at finde den rigtige farve, og nu kommer de så også op og prøver at lave det her mere salt. Så jeg fylder på i min kur, og så går jeg til kassen, og de har også møbet pæ, så alt er bare godt. Så det her det er bare kan man sige et virkelig dårligt eksempel og et godt eksempel på hvordan man kan arbejde på digitale medier. Og nu kunne det jo også godt være, fordi når vi taler omkring det, jeg skal male, jamen, så er der også rigtig mange, som der vil starte over på YouTube. Og det kan både være i forhold til, hvilken maling til fliser, eller hvordan maler jeg mine fliser. Så det er jo verdens anden største søgemedie. Så skal jeg lige prøve at teste her, hvilken maling til fliser. Jamen her, der dukker Bækman farver op. Jeg klikker mig ind, og de har faktisk en super god video i forhold til, hvordan man maler fliser. Og de har også en god beskrivelse, og de skriver også, at du skal bruge grundrens, eddikesyre, bla bla bla. Men der er ingen sted, hvor de linker til de her produkter. Jo, de har, kan man sige, heroppe i toppen et link til deres forside, men så skal jeg starte forfra, jeg skal gå ind og huske alle de ting, der står her. Så igen, det, det bliver bare, det er super fedt, de dukker op, men de misser ud på, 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 hele den sidste del. Så det er faktisk få, som der prioriterer YouTube, selvom det er verdens anden største søgemaskine, jamen så, så, er der ikke særlig mange, som der tænker i, af, hvordan skal vi lave noget indhold, så vi dukker op på YouTube, og mange af dem, som der gør det, jamen de bruger faktisk ikke det her med at styr på links og tænke i, jamen når jeg har set videoen, så vil jeg bare godt have det. Så hvis I går det her skridt besværligt for mig, så smutter jeg bare igen. Godt, så tilbage til det her spørgsmål. Hvordan kunne Brian og Jesper for Dekofarver så udfordre en etableret branche? Så et er, at i min søgning, som vi lige har været igennem, jamen der dukker de op, og jeg kommer ind, og de gør det nemt, og jeg kan vælge farver. Så det er jo sådan meget en, en forretningsstrategi. Men noget af det, som jeg ser, at de gør rigtig godt, det er, at de har digitaliseret al den hjælp, som man fik i butikken. Og det er jo det, som der er en stor del af min anke, når jeg taler om at sige, at alt det, du har været god til på møderne, alt det, du har været god til i butikken, jamen det skal du digitalisere, fordi at vi har stadigvæk nøjagtigt det samme behov for hjælp, som vi havde, hvis vi var til et møde, eller hvis vi var nede i en butik. Og hvis man går ind på Dekofarver, så har de rigtig mange artikler, som svarer på mange af de spørgsmål, som jeg vil stille, hvis jeg kom ned i en butik. Og det gør selvfølgelig et, de hjælper brugerne på website, men det gør også, at stort set lige meget, hvad jeg googler omkring maling, altså maling af køkkenlåger, maling af paneler, øh, maling af facade af hus, jamen så dukker Dekofarver op, fordi de svarer på det her spørgsmål. Så den del er afgørende, og det er jo en stor del af deres forretning, tænker jeg. Æh, fordi at dem, som der kommer over for Google, jamen de er så langt inde, de er aktivt søgende, de skal i gang med at male noget. Så hvis man ikke dukker op her, jamen så bliver man ikke en del af rejsen, men hvis man dukker op, og man har styr på hele rejsen, hvilket vi så dyre vi kæde, så det nytter ikke, når du dukker op, hvis du ikke har styr på hele rejsen, men hvis du som dekofarver har styr på hele den her rejse, jamen så bliver du bare belønnet big time. Og nu er det ikke fordi, at jeg ikke kan finde nogen ting på Dekofarvers website, som jeg tænker, at de kunne gøre bedre, og ikke fordi jeg skal dykke ned i alt det, men jeg havde bare én ting, som jeg synes, der kunne være fedt, fordi det kunne jo være, at nu kender man Dekofarver, så i stedet for at gå går ind og googler på et eller andet spørgsmål, jamen, så går jeg bare direkte ind på Dekofarver. Så hvis jeg kommer ind hos dem her, og jeg klikker på maling, så kommer der bare igen en masse forskellige slags maling, så der er ikke noget sted her, hvor jeg kan se, at jeg kan få noget hjælp. Jeg ved, at de har det, men de gør det bare ikke synligt. Så her, der kunne man jo godt lige lave herop. har du brug for hjælp til at finde den, den rigtige maling, eller har du brug for inspiration og hjælp til dit malerprojekt, jamen så se alle vores guide her. Så på den måde kunne sådan en lille ting gøre, at dem, der kommer ind og er i tvivl om, hvilken maling de skal vælge ud af de mange bøtter, som der er, jamen, der kunne man lige lave sådan en, en, en guide her men på den måde kan man altid blive ved med at optimere sit, sit sit website og så en anden ting som jeg også vil, jeg vil helt klart gå ind og få lagt video på alle deres artikler herinde, fordi at meget af det vi googler i forhold til mailing og hvordan vi gør de forskellige ting, jamen det er det vi vil gøre på YouTube, fordi er ja, lige nøjagtigt med det her produkt, jamen der vil vi hellere se video, end vi vil læse en masse tekst. Så hvis de fik sat video på alle deres artikler, jamen så ville de også have de bedste forudsætninger for at dukke op på YouTube, som der igen er verdens anden største søgemaskine. Jeg vil også godt lige fremhæve dem, som det hedder mailgodt.dk, fordi at dem har jeg brugt i andre blogindlæg, og jeg synes også, de gør det rigtig godt, fordi de har netop det her med, at de både har video, og de også har tekster. Så det gør, hvis jeg går ind og siger for eksempel her, male fodpaneler, jamen så kan man se her, så dukker mail godt op her, fordi at der, der, viser YouTube, eller der viser Google også videoer, fordi de godt ved, at brugerne, når de søger på det her, så vil vi hellere se videoer. Så der bliver de altså belønnet for at have en video her, og så dukker de også op her. Og hvis jeg går over på YouTube og skriver male fodpanel, så dukker de op som nummer et, og hvis jeg klikker mig ind, så står der også her, når jeg har set videoen, malingen køber du på mal godt, og så linker de direkte ned til produkterne. Så igen, Fuldstændig simpelt. De dukker op på Google, de dukker op på YouTube, de gør det nemt for mig at komme videre. Så sværere er det faktisk ikke, og de gør jo det, som man altid har gjort i butikken, men de har bare digitaliseret det. En anden ting, som der også bare er vigtigt, når vi taler omkring website, jamen det er, at man får bygget den rigtige struktur. Og det er noget af det, som jeg ser at mange sites, de mangler. Fordi at man jo ligesom mangler, eller man ikke har brugt en person til at tegne den her struktur. Man har måske bare købt en færdig skabelon, eller man har bare fået en grafiker til at lave et flot website. Men i dag, der er det jo super vigtigt, at man har den rigtige struktur. Fordi ellers så skaber man også den her friktion, og så smutter vi bare igen. Men igen, jeg kommer ind på mail godt de ved godt, at udendørsmaling, eller indendørsmaling og udendørsmaling, jamen det er noget af det, som vi kommer allermest efter. Så de har bare gjort det nemt at sige, godt indendørsmaling. Så kommer jeg hen til næste skridt, så har de alle deres forskellige malinger, øh, og det, man kan, eller de forskellige kategorier. Det er jo super nemt og overskueligt at klikke så videre. Og de har også sådan, hvis jeg har brug for lidt overordnet viden omkring, hvad hedder det, øh, indendørsmaling, så kan jeg klikke her på produktoversigten, og så kommer der en vægmaling indendørs, loftmaling, så lige en kort beskrivelse af det, og sige, godt, jamen, så er det rigtigt, det er vægmaling indendørs, jeg skal have. Så kommer jeg ind her, og, og, her, der har de også mange forskellige slags maling, og de har faktisk det, som jeg ligesom øh, efterspurgte på dekofarver, så herop der kan man klikke på den her, og så går de ind og siger, godt, hvilken type væg er der i lokale? Hvad skal der anvendes? Hvad skal lokale anvendes til? Så de går ind og hjælper mig i forhold til at sige, jamen nu er du gået ind på så vil vi godt hjælpe dig til at finde den rigtige vægmaling. Og så kan jeg gå tilbage her og klikke finde det. Åh, øh, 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 så kom jeg lige lidt væk her. Men så kan jeg så gå ind, og så kan jeg finde den vægmaling, som der passer til mig. Og på den måde har de hjulpet mig, i stedet for at de bare kun viser produkter. Så både dekofarver og mal godt, de formår altså at digitalisere al den hjælp, som man førhen fik i butikken. Så alt det, som dyr og flygge og alle dem har været super skarpe til, jamen det er jo den del, som Deku og mal godt. Jamen de går ind og, og digitaliserer de alt den her viden. Og så, øhm, og så formår de så også, kan man sige, efterfølgende, og så skabe en god rejse, som gør det nemt for mig at købe. Og der er det bare, kan man sige, hvis, hvis selvom man er, er flyger eller dyr, hvis man ikke ligesom griber den her bold. Det kan godt være, at man har siddet som en etableret branche og siddet stærkt på det her marked, men nu flytter det altså digitalt. Så hvis man ikke formår at flytte alle de her kompetencer med digitalt, så åbner man bare op for, at dekofarver og mal godt, jamen de kan bare gå ind og tage en kæmpe bid af det her marked. Og det er altså nogen, som der kommer fra, altså som har været små fisk i vandet, som ret hurtigt har gået ind og overtaget den her, meget af det her marked. Og hvis man formår at lave det her gode indhold, så giver det faktisk flere fordele. Så lad os nu sige, at man går ind, og man laver 10, 15, 20 artikler. Så kan man sige, at det her indhold, det gør selvfølgelig, at hvis du hjælper kunderne, så er det klart, så konverterer du bedre. Derudover, hvis du i stedet for bare kundervis produkter, men du også hjælper kunderne, Jamen, så viser det rent faktisk også, at du ved, hvad du taler om. Det viser faglighed, og vi køber ind på faglighed. Vi køber ind på tillid. Hvis du bare viser produkter, så aner vi jo rent faktisk ikke, om du er bare en, der køber øh, mailing hjem og så bare sælger det videre, eller om du rent faktisk har forstand på det. Så det gør altså, at det viser faglighed. Du konverterer bedre. Øh, det gør, at det er super relevant indhold til sociale medier og til nyhedsbrev. Og så gør det selvfølgelig også, at du har de bedste forudsætninger for at dukke op på Google og YouTube, som jo er sindssygt afgørende, hvis man skal have fat i de kunder, som der starter her. Og det gør stort set alle, når de er aktivt søgende. Derudover, så er det også noget indhold, hvis man godt... Ved at arbejde med at få flere tilmeldte til sit nyhedsbrev, så er det jo klart, at hvis du kan sige til dem, at du enten får rabat, eller endnu bedre, at du har en masse fedt indhold med god inspiration, jamen så er det jo noget indhold, som vi godt gider at have, og på den måde, jamen så er det også større sandsynligt for, at man tilmelder sig et nyhedsbrev. Så det er bare afgørende. Jeg har sagt det nogle gange i den her video, men jeg bliver nødt til at sige det igen. Det er vigtigt, når der sidder nogen derude, btb eller btc, de bliver stimuleret til at skal købe et produkt eller en ydelse, og de har brug for noget hjælp, eller de bare skal have noget information, jamen så starter langt de fleste på Google eller på YouTube. Hvis du ikke dukker op her, jamen så bliver du ikke en del af den rejse. Og nøglen til det, det er at lave noget indhold, der svarer på de spørgsmål, som brugerne de stiller på Google og på YouTube. Og hvis du ikke gør det, så behøver du ikke at bekymre dig om resten af den her digitale købsrejse, for så bliver du ikke en del af den. Så nu vil jeg godt prøve at tage dig tilbage til de her friske malere, som jeg startede med. Jeg har været derude og købt maling rigtig mange gange, og som sagt, så er de bare styr på alt. Der var god service, faglighed, og de hjalp mig på den bedste måde. Og de har eksisteret siden 1969, så de har jo altid været gode til at hjælpe kunderne, når de kom ind i butikken. Men spørgsmålet er så, har de digitaliseret sig på samme måde som dekofarver og på samme måde som mal godt? Så har de formået at tage al den viden og så digitalisere det? Det har de ikke, fordi når man kommer ind her, hvis man skal købe vægmaling, jamen igen, så kommer der en masse forskellige maling, og så kan du bare klare dig selv. Så det her, det er bare udelukkende fokuseret på produkter. Og det vil jo svare lidt til at komme ned i deres butik, og så der hang det her skilt i døren, og de sagde, Jamen, vi er desværre ikke nogen sælgere eller nogen ekspedienter, men du er velkommen til at gå ind og klare dig selv. Der står en masse maling, og det vil man jo aldrig nogensinde gøre. Men det er det, jeg ser rigtig mange gøre på digitale medier, hvor de bare viser produkter, priser, specifikationer, og så kan du bare klare dig selv. Så det er ikke dem, lige meget hvad jeg går ind og googler omkring maling, og jeg sidder og er stimuleret på en eller anden måde jamen så er det bare ikke dem, som der dukker op her. Og det synes jeg selvfølgelig er super ærgerligt. Men øh, det skal så siges, at jeg kunne så se, at de havde en blog, og tænkte, okay, så har de måske noget indhold, og så klikker jeg mig ind, og på den blog, der var der så løb der slang på 14 dage. Jeg kan vidt ikke se, hvad, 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 det her, hvad det her med at gøre, at jeg er på et sted, hvor de sælger maling, så det giver bare ikke lige mening. Så det er bare noget af det, som jeg synes, der er ærgerligt. Der nogen, som der egentlig, kan man sige, i mange år har været rigtig gode til at, at, drive en butik fysisk, eller holde kundemøder, eller hvad det nu kan være, og de ikke formår at digitalisere den her viden. Og det, det, det gør bare, at man bliver så altså bare sat bagud. Jeg er helt sikker på, at de her de friske malere, øh, de er ikke i nærheden af hverken dekofagler eller mal godt. Så det, det er bare, jeg synes det er ærgerligt, at de ikke gør det, fordi at det bare, det, det kræver ikke specielt meget, øh, men det er afgørende vigtigt, at man gør det. Og det samme gælder også med BTB-indkøbere. De har nøjagtigt samme adfærd. Den her analyse, det er en D i handel, de, lavede den i 2020, som viser, at 69% af BTB-indkøbere, som der ikke køber ind online, de starter faktisk deres research på digitale medier. Så det betyder på samme måde, de har også brug for den samme hjælp og alle de her ting. For hvis de ikke får det, så kontakter de ikke virksomheden for at få et møde. Så det er helt de samme tanker, man skal gøre her. Jeg vil bare lige vise et, et kort eksempel. Hvis man går ind og tager Dineo, jamen det er jo, kan man sige, at her der er man går ind og digitaliseret bogholderen, og de går efter mindre og mellemstore virksomheder. Og på samme måde, lidt som med Dekofarver, så var det Anders og David, som der sad med en eller anden frustration, så de kom jo heller ikke, altså de har ikke været bogholder i 100 år og alle de her ting, så de gik bare ind og tog en branche og sagde, det her, det kan vi gøre bedre det er også blevet en branche, som der er i hård konkurrence. Så hvis man går ind og googler øh, regnskabssystem, så dukker der mange forskellige op. Så de Neo, de valgte ligesom, de har valgt en strategi, hvor de siger, at vi skal gå ind og lave noget fedt indhold, som der både skal, øh, skal komme vores eksisterende kunder til gode, men vil også i forhold til at væve nye kunder. Og her, der går de så ind og laver noget indhold. Jamen, de har lavet det, der hedder en regnskabsordbog, hvor de svarer på stort set alt i forhold til det her med regnskab at gøre. Og det er jo super fedt for dem, som der er kunder på, platformen, så hvis de har brug for noget hjælp, så kan de bare gå herind, og så kan de finde det. Men omvendt, så betyder det jo også, at de svarer på alle de her spørgsmål. Så hvis jeg sidder derude og googler, hvad betyder debit, så dukker de neo op. Det gør de, fordi at de har en artikel, der svarer på spørgsmålet. Og lige meget, altså næsten lige meget, hvad jeg søger på i forhold til regnskab, så dukker de neo bare op, fordi at de svarer på det her spørgsmål. Og det har så betydet for dem, at her der er sådan en udvikling i, hvor meget trafik de får fra Google, altså i den organiske del, det som der er gratis. Og i dag, der får de op mod 75.000 kliks fra Google hver måned, primært fordi, at de svarer på de spørgsmål, som brugerne de stiller. Så bare ved at lave sådan en regnskabsordbog og noget af det andet indhold, de har, så får de altså 75.000 kliks fra Google hver eneste måned. Og det betyder jo, at nu har de min på site, og så kan de begynde at sige, hvordan kan de ligesom konvertere dem til at blive kunder. Og de ved jo også godt, at hvis jeg googler, hvad betyder debit, jamen så skifter jeg ikke bare lige til, til de næve. Så derfor så gør de også alt for på en eller anden måde at få sat en krog i mig, så jeg kan komme ned i deres permissions -database, Så på den måde kan de begynde at arbejde med, med, med mig, for at gøre mig fra et lead til at blive en kunde i deres butik. Så alle de her 75.000, der kommer over, jamen der handler det om, hvor mange kan vi selvfølgelig sælge til, men hvor mange kan vi få en permission på, så vi kan arbejde på dem. Så de har udviklet det her indhold en gang for alle, så nu står der bare en maskine, som der bare ligger og arbejder konstant for dem. Og det viser jo også bare, at de næve ikke kun er en platform, de er faktisk også faglige, og de godt vil hjælpe dig i forhold til alt det, som der har med regnskab at gøre. Så hvad dekofarver og mal godt, din Neo, Bolius, FDM og Jysk Vin, hvad de er i deres branche, det vil være en god målsætning for, hvad du kan være i din branche. For lige meget hvad du googler omkring maling, så dukker de op. Hvis det er regnskab, din Neo, hvis det er hus og have, så er det Bolius. Alt om biler og FDM, alt om vin, så er det Jysk Vin. Fordi at de har formået at digitalisere al deres viden, de svarer på spørgsmål, de hjælper kunderne, de udviser faglighed, så jeg vil, hvis jeg var i en branche, så kunne det være fedt at sige, at jeg skal være, hvad de er i deres branche. Det skal jeg bare gå ind og være i min branche. Fordi så kan du også ende med at gå ind og tage kampen op med nogle af de store spillere i din branche. Medmindre mindre du allerede er i forvejen, så skal du gøre det for stadigvæk at blive den store spiller i din branche. Og så er spørgsmålet jo, er det ikke dyrt og besværligt? Men nu kan du se, at hele det her fundament, det drejer sig jo om indhold. Så det betyder, at du skal ud og producere noget indhold. Og for de fleste, jamen, så handler det om, når man først har lavet det her fundament, hvis du tager alle decofarves artikler, hvordan maler man fliser? Det er det samme til næste år. Det er det samme til næste år igen. Og året efter. Så mange er jo i en branche, hvor det handler om at sige, godt, nu skal vi bare lave 15, 20, 30, 40, 100, alt efter hvilken branche du er i. Nu skal vi lave de her artikler en gang for alle. For hvis vi gør det så gør det bare, at vi at bedre på vores website, vi dukker vi, vi duk op på Google og YouTube, vi øh, viser faglighed, vi har godt indhold til sociale medier, og det ligger bare derinde og arbejder for dig. Så den måde, jeg vil angribe det på, hvis jeg skulle hjælpe de friske malere, så vil jeg starte med at samle alt deres personale, tage dem ind i lokalen, og så vil jeg sige, godt, hvad er det for nogle spørgsmål, jeres kunder de ofte stiller, når de kommer ind i butikken? Så jeg vil tømme deres hoveder, jeg vil skrive det ned, at sige, godt, hvad er det så, I svarer på de her spørgsmål? Allerede her, så har man jo et super stærkt fundament og et udgangspunkt for at komme i gang med at sige, hvad er det så for nogle artikler, vi skal lave? Det næste, jeg vil gøre, det var, at jeg vil få lavet en søgeårsanalyse. Altså, man kan gå ind og lave sådan en analyse og sige, hvad er det, folk søger på i forhold til dine produkter? Her der kan du bare se, at vi har lavet til dyreværende, hvor vi siger, hvad er det folk, de søger på i forhold til det her hund. Så hvad kan en hund ikke tåle? Det er der 260, der søger på hver måned. Øh, må en hund for ost det er da sjovt nok 140 der søger på hver måned øh, hvilken hund skal jeg vælge øh, hvad koster det at have en hund øh, så man kan se hvad søger de på og hvor mange søger på det hver måned så det her det er jo et godt udgangspunkt i forhold til at sige hvad er det så for noget indhold jeg skal gå ind og lave fordi det er det de søger på på google så hvis jeg svarer på de spørgsmål så har jeg de bedste forudsætninger for at dukke op øh, og jeg kan så også lave videoer så jeg dukker op på youtube på de her ting der findes også noget, der hedder Storybase. Der kan man gå ind her. Hvis jeg skriver mailing, så kan jeg gå ind og se, hvad hvad er det folk søger på. Maling, det er der 5.400, der søger på hver måned. Spraymailing, 2900. Akrylmaling, 1900. Hvad er det for nogle spørgsmål, de, de stiller? Hvor meget maling skal jeg bruge? Hvordan får man maling af tøj? Hvor meget maling? Så det her, det er jo, når jeg skal skrive artikler, eller mange af mine kunder skal skrive artikler, jamen, så går de jo ind, og så bruger det her værktøj. Det er sindssygt godt, og det kan også mange andre ting. Derudover, så skal du også lige have hjælp til den tekniske del i forhold til det at arbejde med SEO, fordi det er mere end bare kun at skrive tekster. Der er også nogle tekniske ting, du skal have styr på, men det, kan man få, det kan man få nogen til at hjælpe sig til, så, så man kan sætte stort hak ved det. Men når du har tøbt hovederne på dine medarbejdere i forhold til, hvilke spørgsmål kunderne stiller, når de kommer ind i butikken eller man er ude på kundmøderne, og du har lavet den her søgeårsanalyse, Jamen, så skal du egentlig bare gå i gang med at lave noget fedt indhold, nogle fede tekster og meget gerne også noget video. Og her, der kan man jo også sige, jamen, hvordan kommer du så i gang med at lave de her tekster og, og lave det her video? Jamen hvis du selv har mod på det, du har tiden til det, så kan du bare gå ind og google, hvordan skriver man gode SEO-tekster, så kommer der 242.000 resultater, og der er sindssygt mange gode artikler. Så hvis du vil spare pengene, og du virkelig godt, eller du, du selv vil investere tiden i det, jamen, så har du alle muligheder. Og det samme også, hvis du går ind og siger, hvordan laver jeg video selv, så har man alle muligheder for at komme i gang med det her. Det eneste, jeg vil sige, det er, at du, du skal have lavet den her seros Det koster ikke særlig mange penge. Så skal du have lavet den tekniske SEO-del øh, på, på dit website. Øh, alt efter hvem du er, så er det heller ikke, fordi det er en stor udgift. Resten kan du rent faktisk lave selv, hvis du vil det, men det kræver, at du bruger tid på at lave noget research. Men, jeg vil måske anbefale, at du, hvad hedder det, at du får noget hjælp til at, at ja, altså inden til at lave alle dine tekster, men i hvert fald til så at få nogen til at måske skrive de første tekster, så du har en god skabelon, så der er flere måder, du kan gå, du kan gå i gang med. Og det kan også være, at der er nogle artikler, som siger, at de her, de her, det er de 10 vigtigste artikler, der får jeg så altså hjælp til at lave det, og de andre artikler, den kan jeg så selv lave, og de løbende artikler, det kan jeg, kan jeg lave, kan man sige, fremadrettet. Men der er ikke noget, der gør, altså sige Det er jo bedre, at du selv gør det øh, og bruger de her ting, end du ikke har noget. Så øh, ja, så det er, det er super vigtigt. Så helt overordnet set, så er det bare vigtigt, at du har styr på den her rejse. Det handler, Altså om at tænke i, hvordan kan du digitalisere det her salg? Hvordan kan du digitalisere alt det, som du går til i butikken eller på møde? Det er fundamentet for at drive en forretning, fysisk og digital. Og det er altså her, du kan gå ind og gøre en kæmpe forskel. Men det har du ligesom set i, i den her video. Jeg vil så også anbefale at sige, det er jo ikke nok, du bare får styr på, på dit indhold. Der er mange andre ting, der gør sig gældende. Så når jeg arbejder med virksomheder, så går jeg ind og mapper hele den her rejse der er mange ting i hver af de her, kan man sige, faser, men vi mapper det, så hvad er det vigtigste i forhold til førkøb? Hvad er det vigtigste, når vi snakker under køb? Hvordan konverterer vi bedst? Hvordan sætter vi en digital krog i dem, der ikke køber? Og hvordan arbejder vi bedst efter køb? Så har vi styr på de vigtigste ting, så har man altså bare et virkelig stærkt fundament, som der ikke koster specielt meget at få styr på, men det gør, at man taber ikke brugerne på den her rejse, og så kan man begynde at kigge på, på alle mulige andre ting. Vil du vide mere omkring den her digitale købsrejse, så er du velkommen til at gå ind på mit website, der har jeg her, der hedder købsrejsen, og jeg tror, der er 6-7-8 videoer med masser af konkrete cases. Du er også velkommen til at følge mig på LinkedIn, hvor jeg løbende er aktiv. Med blandt andet videoer som det her, øh, eller en masse andre eller en masse, andre, en masse andre inspiration, som jeg også laver herinde. Jamen så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Den endte faktisk med at blive rigtig lang, den her video. Det, øh, det var ikke lige helt meningen, men øh, sådan kan det gå, når man ligesom øh, først kaster sig ud i det. Men jeg håber bare, at det gav noget god inspiration, og ikke mindst noget motivation til at komme i gang med det her. Jeg kan ikke understrege nok, det har jeg gjort nok 10 gange i den her video hvor vigtigt det er med det her indhold. Det er bare fundamentet. Så drop alt det andet, hvad du laver, og sørg for at få styr på det her indhold. Og så er der selvfølgelig også en masse andre ting omkring indhold. Det er jo ikke kun at hjælpe brugerne. Det er også det at fortælle, hvad dine produkter kan gøre os nogle ting. Men det er bare afgørende vigtigt, og så skal man have styr på struktur og resten af den her rejse. Nå, nok snak, tak fordi du så med.